se mig. Jeg tror ikke, jeg vil komme frem. Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, jeg vælger efter første hånd. Rigtig meget træning der i og lande rigtig hårdt. Det her hedder en stærkmove. Sådan her. Det er også sjovt. Så var det lige sjovt, at man kommer lidt, så kommer hen til kanten og tilbage igen. Det handler egentlig om at komme fra et sted til et andet. Hurtigt som muligt. Jeg vil måske vælge bare over sådan her. Og sådan en som den der. Og så kan man sjove ting med på. Og så kalder man det egentlig for freerunning. Det er sådan noget baglænder og sådan noget. Wow. Det er så sgu da farligt ud, mand. Ja, du får lidt sådan rigtig lækker lazy, sådan en slow, langsom en. Ja. Det er godt gå, og så gør du bagefter. Benene hjem, det er godt. Og man kan bruge det sådan, hvis du kommer en klub kun efter dig, eller noget. Så vil du bare hurtigt bare springe over de der pointerne. Det er sådan lidt hele vejen rundt om. Det er det, man bruger det til. Ja. Så kan man sætte nogle sjove ting på og eksperimentere med det, og man kan se et bord. Kom over på den her måde. Bare der er flow i, så er det rigtig godt. Ja, du skal prøve, så må jeg bare gerne. Jeg kan ikke afslutte vi har platten. Vi har også nogle flasser herovre. Og det er rigtig godt til balancetræning, også når det gælder på kurs. Det kan vi også køre lidt på. Skoene, der gør det i Crocs. Sådan. Rigtig godt. Ja, så. Har får I klap.